penge, tasker, tænder. Kontroller lige, du har det hele med, fordi ellers så går du viralt. Så jeg er på vej ind i Solaria, og jeg har glemt noget. Jeg har simpelthen formået at glemme at tage et par trusser på. Jeg har været syg de sidste 2 dage med min hånd. Og så er jeg simpelthen ikke gået med trusser. Men det er jeg simpelthen glemt. Dumme mig. Det er sgu godt, jeg bare skal ind i Solaria. Så jeg ikke render med bare mis ind i en købmand. Men lad nu være alle piger derude. Kan vi blive enige om, det er fucking dejligt at rende uden trusser? Det er fucking skønt. Der er ikke noget bedre, faktisk. Ja, hvis Tessa var fra Jylland. Frisk type alligevel. Prøv at smag på det, altså bare mis. Det her er det næste citronagtige pophit. Der er Solaria uden trusser i. Ja! Fjern din hånd, så stopper vi. Hvorfor kunne det der ikke vente til du ikke kørte bil? Altså dine trusser mangler vel stadig når du stiger ud. Det er jo ikke fordi du på magisk vis lige pludselig får et par trusser på, uden du opdager det. Eller det man i branchen så vil kalde en omvendt Martin Brygmann. Ja, jeg har glemt mine trusser, men jeg har husket mit kørekort. Ja, det må være til bil. Det kan ikke være til hjernen. Det næst dummeste man kan få en færdselsbøde for, det er at rode med mobilen under kørslen. Det allerdummeste man så kan få en bøde for, det er at sidde og filme sig selv, fordi man partout skal fortælle hele internettet af missen. Den er bare sidde og klippe og redigere det efterfølgende, fordi hey, det kan jo ikke lige vente til, at jeg holder stille med at skulle filme, men altså, jeg er jo nødt til at sidde og klippe og redigere det. Altså, laver vi content, eller laver vi ikke content? Derefter ligger det på TikTok, hvor der er en makker, der tagger politiets online-patrulje, hvor efter at du så 2 måneder senere er nødt til i din e-boks at læse, at du har fået en bøde på 5.000 kroner og et klip i kørekortet. Det vil være det dummeste. Bare mis. Og så bliver jeg også nødt til at spørge, er det et reelt problem? Bliver der ikke gjort rent i Solaria alligevel? Eller så må du være kreativ og pakke din mis ind. What are you doing? Kan vi blive enige om, at det er fucking dejligt at rende rundt uden trusser? Ja, det kan vi godt. Det er også derfor, jeg har stoppet. Bare mis. Nå, piger kan vi blive enige. Okay, jamen piger, der render uden trusser. Der har jeg det sådan lidt... Jeg har været syg de sidste 2 dage med min hånd. Ja, så må du kalde mig gammeldags. Jeg kan bedre lide, at der bliver rendt med bare mis, end at der er en mis, der bare render. Videoen har fået et par 100.000 visninger, og det får mig bare til at tænke på, hvor crazy det egentlig er, at man kan slippe afsted med alt muligt, når man bare har et pænt ansigt og en bar mis. Som mand tror jeg ikke, jeg var sluppet afsted med det. Så er jeg på vej ind i Solaria, og jeg har glemt noget. Jeg har glemt at tage underbukser på. Ja, men det har jeg glemt. Dumme mig. For jeg har været syg de sidste 2 dage med min hånd. Du skal ikke spørge hvorfor. Men altså boys, kan vi ikke blive enige om, at det er her nice at slå enmandsteltet op uden tilladelse? Ja, de kalder mig den menneskelige pop-up-reklame. Det er heldigt, at jeg kun skal ned i Solaria og ikke ned i Brugsen for at rende rundt med fed pikkelade, mand. Det går ikke. Jeg har karantæne. Du skal lige huske at tagge mig, hvis du ser noget sjovt på internettet. Det er som altid @NicoWulf, og det kunne være smadderfedt at få lidt seertips ind. I dag der slutter vi programmet af med et seertip fra ingen ringere end Simon Riemann. Simon Riemann? Er det ikke ham her? God aften, mine damer og herrer, og velkommen til mit one-man-show Episk. Det handler om internetredskaber, der kan bruges til at slå med. Så. Episk. Jeg skal lige sidde ned for den, det var fandme god. Jo, men det er også ham her. Ja, fremragende show i øvrigt. Et show, som lige har haft 6 års fødselsdag. Ja. Og det er da vildt at tænke på, hvor godt det er gået for folk. Altså Eva har fået en kometkarriere. Morten har vundet VM i tryl.
2 gange. Og Stefan og Niklas har en podcast, hvor det går op for dem, at Niklas nok skulle have været til talepædagog for længe siden. Så synes jeg sgu ikke, de skal have bolsjer i hovedet. Nej, de skal have bolsjer. Det var det, jeg sagde. Nej, det sagde du ikke. Det er bolsjer. Ja. Bolsjer, der er L-I. Ja, bolsjer. Nej, bolsjer. Bolsjer. Hvor bruger L'et nu, hvor det er derinde? Blosjer. Nej, bolsjer. Nej. Bolsjer. Ligesom når du skal se bold. Bolsjer. Vil sige det 3 gange, ellers så går vi ikke videre. Bolsjer, bolsjer, bolsjer. Nej, sig det rigtigt 3 gange. Bolsjer. Ja. Bolsjer. Ja. Bolsjer. Nej, bolsjer. Fuck! Videre. Fuck de bolsjer. Bøjser. Bare mis. Det var tidspor. Nu skal vi have ugens seertip. Det vi skal se nu, det er et kæmpe viralt klip, og der er alle chancer for, at du er stødt på det. Hvis du ikke er stødt på det, så er der alle chancer for, at du falder ned af stolen af grin, fordi det gør jeg. Det her, det er nemlig Michael Jackson. Okay. I love you. You're the man. You're the best. I mean, moonwalk. Michael Jackson. Michael Jackson. Michael Jackson. Hey, moonwalk.